Ja, Jeppe, jeg vil gerne lige have lidt at vide fra dig. Altså, jeg har en forventning om, at vi går ud og serverer en god indsats op i vores midterkæde mellem mig og Sav. Og vi kommer godt over kanter og får dem ind over til vores stærke angriber. Og hvilken position har du på banen? Jeg har midt-midt. Midt-midt, ja. Og til daglig, der spiller du i klub? Jeg spiller i Haderslev, synes ja. Ja. På uge 15. Ja. Hvor at, jeg lige kom tilbage fra en skade. Så altså, jeg kom til klubben ved, at der var en talentspejder, der spurgte, om jeg ikke var med. Og så tænkte jeg lidt over det i en uge, og så kom jeg med. Og hvordan har du det med at spille dernede? Der er meget logistik, og hvordan kørsel og lektier og sådan noget. Men jeg synes, jeg klarer det rigtig godt. Det lyder godt. Rigtig god kamp, Jeppe. Jo, tak.